alle sammen. Jeg har været Hors sammen med min mor, og der har vi købt en hel masse ting til hestene. Jeg har for eksempel købt klokker til Nivelle, extra large, da han har tabt sine sko før han imod, og derfor skal han have et par ekstra store klokker på. De er kæmpe store. Jeg plejer aldrig at have sådan nogle klokker. Så har jeg købt en showshine til alle hestene. Det bliver de sprayet over med hver dag, så de er fine og blanke i pelsen. Så har jeg købt en hvid shampoo til Bella, der hun jo har en hvid hale, og der skal nogle gange lidt mere shampoo til, end hvad man lige kunne regne med. Så har jeg fået et mit lammeskin. Næsebåndet af min mor i adventsgave, fordi det andet lammeskin, det er slidt, og der er huller i, så derfor får jeg et andet. Så har vi nu fået den her søde julegrim her i Dash Pony, fordi han har et lidt stort hoved og lidt meget pels. Og det synes jeg, han skulle have. Jeg har fået den her lyserøde grim her med matchende træktop til Bella i størrelse kop, som jeg også har fået i adventsgave af min mor. Så har jeg nu fået en lille bitte bid i størrelse 95, som jeg lige skulle prøve på ham. Så fandt vi for den her trans her med hjerter og lyserød for. Jeg synes min mor han skulle have. Det er jo hendes hest, som hun bestemmer jo. Jeg synes det er synd for ham, men okay. Ja. Og det har vi købt. Fordi at når han så er ude med på tur med Bella, så trækker han enormt meget, og det gør rigtig ondt i min arm. Og nu når han skal til at køre på vogn og sådan noget, så synes vi, at han skulle have en sød lille trans, ligesom alle de andre. Så har jeg fået en lygte, man kan spænde rundt om ridehjelmen, tror jeg. Eller livet, eller benet, når man er ude at ride i mærket. Og så købte vi en sæk gulerødder, som står udenfor. Ja, hvis jeg skal blive ved med at lave sådan nogle videoer her, så må I meget gerne like videoen, og kommentere må I også meget gerne. Derfor det er egentlig ret hyggeligt at sidde og lave det her. Men I må fortsat have en god dag. Hej.